Jeg hedder Jana, og jeg vil gerne fortælle jer en historie. Der var engang en pige, som hed Askepot, og hun havde en far, men hendes mor var død, så havde han giftet sig med en anden mor, som var Askepots stedmor, og en dag døde han, og så skulle de tage sig af hende, og så var de rigtig onde mod hende, og så var det hende, der skulle lave alt og rydde op i huset og sådan noget. Og en dag var der et bal i byen. Prinsen skulle finde sig en som prinsesse, og så var de inviteret, og så spurgte Askepot, om hun også godt må komme med, men det måtte hun så ikke. Hun skulle blive hjemme og rydde huset op. Så da de var gået, så stod hun lidt ude ved døren og var skuffet. Så lige pludselig hørte hun noget, så blev hun overrasket, så kom der en fe. Og så blev hun overrasket, så sagde feen, du vil da godt til det bal. Så gjorde hun sådan, så hun fik en karet ud af græskar, og en kjole til hende, og et klaksked, og krone og alt det der. Og så kørte hun, men lige inden hun kørte, så huskede feen på hende, at hun skulle være hjemme klokken 12. Så kørte hun, og så da hun var over til ballet, så prinsen, han syntes hun var så flot, så dansede de. Hun havde næsten helt glemt klokken. Hun var lige ved at komme for sent, så skyndte hun så ud. Hun ville ud, og prinsen spurgte hende, hvad hendes navn var, men hun nåede ikke at sige det til ham. Og så på vej ud, der var der en trappe, og på vej den trappe tabte hun hendes klaksked. Og så råbte prinsen, kom tilbage og sådan noget. Hun så lige da hun nåede at komme hjem, blev hun forvandlet til den, hun var før igen. Og så dagen efter så ville prinsen godt vide, hvem den sko var til. Så har han gjort, så han søgte i alle huse i byen. Så da han kom til Askepots hus, så spurgte han, om det var nogle af deres sko, sagde de ville prøve. Så prøvede stedsøstrene dem, og så efter de havde prøvet den ene stedsøster, hendes fod var for tyk, den anden stedsøster var for lang. Så spurgte prinsen, om der står på deres adresse, at der bor en person mere i. Så sagde stedmoren, nej, det er bare vores tjener, det kan da være umuligt, det er jo ikke hende. Så trådte Askepot frem, og først der var hun sådan ikke. Hun syntes ikke, det var en god idé, men så gjorde hun det, og så kom den på en sko, og så blev de gift og lavede det længe leve til deres dages ende.